Vi boede faktisk ikke andet end 200 meter herfra, hvor vi nu bor i dag, kan man sige. Og skulle have et barn mere og skulle bygge til, have fået priser på det. Og så blev det lige pludselig en grund til salg lige her. Og så var vi ude og kigge på diverse typehuse rent faktisk, og hvad der ellers er af mulighed for det. Og så styrer vi faktisk på Kølbæk Huse. Jamen, vi valgte Jan ved Kølbæk Huse, fordi at, jeg synes, der var en super god dialog imellem os. Faktisk lige fra han trådte ind ad døren, til den måde, han var på. Han tænkte meget vores tanker, han var meget kreativ med det, vi kom med. Og vi kom jo bare med et par stregtegninger og sagde, kan du ikke bare bygge et hus for os? Og sådan gør man ikke det. Men det fik han ret hurtigt lavet om på og sagde, at I kan lige ændre en væg, I kan sætte værelse her, og så er det smartere at sætte en dør der og et større vindue osv. Det var jo helt genialt tænkt, og noget, som man normalt ikke vil se. Hvor vi siger, han er meget sådan fleksibel med hans løsninger, hvor man kan sige, skulle der lige placere sådan en dør lidt anderledes, eller vil du gerne have en ekstra stikkontakt, som godt kan være svært mange andre steder, uden at sige nævnt på nogen måde, men sådan er det. Det er han meget fleksibel med. Det bedste ved samarbejdet med Kølbæk Huse og Jan, det vil jeg sige, det er den tillid, der har været, og den dialog, der har været imellem os. Det har været rigtig vigtigt for os, at han har forstået vores budskab. Hvad er det gerne, vi vil, og hvordan vil vi gerne have vores hus? Og så den tillid, der har været omkring tingene. Det synes jeg, det har været det allerbedste. Jeg kunne ikke forestille mig at få bygget hus og andre. Og han har også bygget nogle ting for os senere hen, nogle tilbygninger og noget værk. Og vi har henvist ham til andre, og jeg absolut vil anbefale ham, og har også gjort det og gør det til stadighed.